Julie og Peter på bondegården. Det rumsterer ved postkassen, og Peter skynder sig ud til postbuddet. Er der brev til mig, søde postmand? Ja, der er du heldig, Peter. Der er lige et brev til dig her. Peter styrter ind til sin mor, for hun skal jo hjælpe ham med at læse brevet. Det er ikke alle ord, Peter kan endnu. Det er Peters mormor, der spørger, om Peter og Julie har lyst til at komme på bondegårdsferie. Yay! Jeg ringer til Julie med det samme, siger Peter. Fredag samme uge kører Peters forældre dem afsted til mormor. Peters mormor og morfar står glade og vinker i døren, da de ankommer. Nu står den rigtig på hygge hele weekenden og en landlig lugt. Peter vil gerne vise alle dyrene til Julie med det samme, så de skynder sig ud i stallen, hvor der både er køer, grise, heste, får, katte, fugle og selvfølgelig en hund. Nu er det tid til aftensmad, råber Peters mormor. Tiden er gået så stærkt med at få set på alle dyrene og være udenfor hele dagen. Peter og Julie er lidt trætte og er næsten klar til at komme i seng, så de kan komme og hjælpe med at malke køerne dagen efter. Til morgenmad dagen efter får de frisk mælk malket fra køerne og æg lagt af hønen, og så går dagens arbejde ellers i gang. Hele weekenden hygger Peter og Julie sig med dyrene, og de kommer begge hjem fra en weekend med masser af frisk luft.